Her bag mig ser vi Johannes Buchholz hus. Det er bygget i 1911, og vi har fra hans notesbøger en masse optegnelser over, hvordan han selv har tegnet huset. Det er klart, at han i 1911 som ung trafikassistent ikke havde råd til at have sådan et flot hus som det her. Og han boede også til leje hos bygherren, som var en tømmermester her i byen. Men altså allerede i 1913 får han at vide, at han enten må fraflytte huset eller købe det. Og han vælger så at købe det. Og det er faktisk før han endnu har debuteret som forfatter. Det gør han i 1915 med Egholms Gud. Hvis man ser op på første salen, så ser man hans arbejdsværelse. Det var et meget privat værelse for Johannes Buchholz. Der kom ikke andre end ham selv og hans privatsekretær Eivind Østergaard. Der er et stort skel imellem ydre og indre af det hus her. Hvis man ser på det ydre, så er det udtryk for bedre byggeskik. Det er altså en moderne stil. Går man ind i det indre, så vil man se, at huset er domineret af for det første en blå farve, men også gaver for nær og fjern. Det er en meget eklektisk stil, kan man sige. Det er alt, han har samlet igennem sit liv, man ser. Og så har han en vende tilbage til den gamle stil. Han har blandt andet bygget sin helt egen alkove, som er sådan en gendækning, kan man sige, af en gammel alkove, men altså med et moderne tilsnit. Her kan man blandt andet ligge ned og sove, og det kunne man jo ikke i de gamle alkover. Det første, man lægger mærke til, når man går ind i Johannes Buchholz hus, det er den blå farve på væggen. Hvorfor han lige har valgt den blå farve, det ved man ikke med sikkerhed. Han skriver aldrig om det i sine bøger. Men en ting er sikkert, det er, at han har valgt en meget tung blå farve. En ultramarinblå eller en lapislazuliblå, som den kaldes i kunsthistorien. Den går helt tilbage til, at man har brugt den i det gamle Egypten. Og det har været en kejserlig og en kongelig farve, fordi den er så dyr. Fordi den er revet af en meget sjælden sten. Johannes Buchholz bor i huset her indtil 1940, hvor han dør. I mellemtiden, allerede i 1930, der har han skabt Struer Museum. Og det er helt naturligt, at han dedikerer det her smukke forfatterhus til museet, fordi at han ikke fik nogen børn, og der ikke var nogen arvinger til at tage imod huset. Olga, hun boede her dog indtil hendes død i 1957. I dag er det her skønne forfatterhus en del af Struer Museums samling. Og du kan komme som gæst her på museet og selv gå rundt i rummene og se, hvor Johannes Buchholz og Olga de har levet. Det her hus det har jo været samlingspunkt for alle Limfjordsdigterne og malerne. Og det er herinde, de har siddet og spist og drukket og diskuteret kultur.